Der er nu noget med de kinesere, hvordan de klarer sig fra den ene ende af verden til en grillbar i København. Vi gik ind for at se bag facaden. Ni hao. Ni hao. Tai hang ha. Okay. Velkommen til Kina og denne fantastiske mur, som i 2000 år har holdt rigets fjender på afstand. Men i dag har en ny invasion indtaget landet. Turisterne, som i hobetal, benytter sig af Kinas åbne dør politik og kommer for at lade sig overvælde af livet i kæmpe riget i midten. Opbygget gennem århundreder af millioner af slavearbejdere, strækker den store mur sig over 6.000 km på toppen af de stejleste bjergrygge. En strækning, som fra Nord-Norge til Syditalien og halvvejs tilbage igen. Blandt de mere prominente udlændinge på sightseeing i Peking i denne uge var hans kongelige højhed prins Henrik, som blev vist rundt af de lærte i taoist-templet Hvide Sky. Taoismen er en oprindelig kinesisk religion, og templet er den førende helligdom. Det oplevede nogle svære år, da rødgardisterne hærgede under kulturrevolutionen, men er nu fuldstændig restaureret. Her bor 50 praktiserende taoister, som gerne tager varsler på fremtiden. Så også prinsen fra det fjerne Danmark bliver i al munterhed indbudt til at kaste til måls efter lykken med en mønt i ønskebrunden. Lad os forlade prinsen en stund og begive os ud i de menneskemyldrende Peking. Her hvor etbarnsfamilien hører til dagens orden, og hvor jagten på kulør på tilværelsen i form af vestlige forbrugsgoder intensiveres dagligt. Som nu i biksen med kassettebånd, hvor de nyeste hits langes ud gennem en smal sprække, som var det de varmeste sorte børsvarer, og køberne står som rejer i trængsel dagen igennem. Men der findes et andet Peking, uden triste boligblokke, og hvor jagten på radio og tv-apparater og hårde hvidevarer virker fjern. Pekings gamle bydel med smalle gader og gårdhuse, og med skyhed over for de fremmede. Det er også her, vi finder apoteket med traditionel kinesisk medicin. Et fascinerende studie i over 1000 gamle kinesiske kurer for alverdens dårligdomme. Her blandes tørrede medikamenter fra et utal af skuffer efter apotekerens eller lægens anvisning på recept. Og prisen udregnes med lynets hast på kuglerammen. Ginseng is old medicine, traditional Chinese medicine. Ginsengråden er det vigtigste og populæreste middel til at sikre et langt liv, forklarer den unge apoteker
Og hvis troen ikke alene kan flytte bjerge, hjælper prisen måske. Ginsengråden fås ganske vist til 6 kroner, men de helt gamle, fine rødder findes til 11.000 kroner, en uhyre sum på kinesisk. Men så var råden også helt vild som ung. Han hænger der stadig mave, formanden, den store overgænger, men billedet virker snart som en altertavle for en glemt religion. De toneangivende kinesere er i dag blevet næsten uhyggeligt optaget af alt, hvad der smager af penge og profit, helst i dollars. Kapitalen bygger overalt i Peking. Nye industri- og handelshuse skyder op med udenlandske penge i ryggen, flankeret af de internationale amerikanske hoteller. Kina overtager i 1997 kronkolonien Hongkong, men af og til virker det som om forretningsmænd herfra og det øvrige dynamiske Asien er ved at overtage Kina. Faktum følger de enhver ny mulighed for kapitalismen. Der er også danske penge i Peking, som i dette eksklusive boligbyggeri. Pris fra 20 til 60.000 kroner i månedlig husleje. Von Heiberg er dansker. Han følger byggeriet for investoren ØK og taler naturligvis flydende kinesisk. Det er helt klart, at skal kineserne kunne føde 1,2 milliarder mennesker i år 2000, så skal der nok lidt kapitalisme ind i systemet, og det er også det, man er godt på vej til. Efter kulturrevolutionen, som officielt sluttede i 1978, er den menige kineser blevet meget mere åben over for Vesten, hvor man ikke tidligere kunne have private venskaber i Kina, så er der i dag åben for, at man kan have venner blandt kineser, og kineserne er meget åbne over for det. Kineserne er utrolig meget åbne over for Vesten i det hele taget. Den himmelske fredsplads, scenen for utallige kommunistiske massemøder. Men uden for Maos mausoleum står kineserne ikke længere i kø for at defilere forbi formandens afsjælede lægeme. Trængselen er flyttet nogle hundrede meter over på den anden side af pladsen. Nu står kineserne i kø for at købe kyllinger fra den amerikanske fastfoodkæde Kentucky Fried Chicken. Nu har vi verdens største salg af kyllinger her, og kineserne elsker det, fortæller den amerikaniserede Singapore-kineser, som leder det kinesiske marked fra Hongkong. Det er måske ikke mindst kinesernes tab af egen kultur under den såkaldte kulturrevolution, som nu har gjort, at den nye generation er modtagelig for det billigste i amerikansk plastikkultur. Amerikanske kyllinger eller ej. De fleste kinesere i milliardnationen spiser nu stadig, som de altid har gjort. Og der er mad at få på markedet for en nøjsom befolkning, der er kendt for at bruge alt fra en gris, bortset fra vinet. Og serverer en del retter, som nok kan få en europæer til at stejle. Desværre er ikke muligt i Peking-området at få en traditionel eksotisk ret som bun, men heldigvis kan man da stadigvæk afslutte måltidet med en god slangesuppe. Når vi fejrer fastelavn på søndag, skyder kineserne deres nytår ind. Og i den forløbne uge var der fuld gang i forårsfestivalen, som markerer det nye år. Det betyder farvel til dragens år og goddag til Og så er vi i magtens centrum i det gamle Kina, den forbudte by, kejserpaladset, tronen for himlens søn. Her er 999 rum, siger kineserne. Der har fået fornyet interesse for historien om den sidste kejser, efter Bertoluccis verdensberømte film, der blev optaget her. Vi fik et særligt kig ind i herlighederne i følgeskab med hans kongelige højhed, prins Henrik. Jeg er altid glad for at gense Kina. Jeg synes, det er et fascinerende land, og jeg er meget glad for at være i Peking en gang til.
der gamle kultur og den gamle arkitektur og den gamle civilisation. Føler de forandringer, der sker hver gang, man kommer tilbage? Jo, det kan man mærke. Man kan se, jeg har set Peking med 3 år mellem rummen, og man kan se en stor forandring fra gang til gang. Der er jo en vældig stor interesse for Kina derhjemme i øjeblikket, og i og med, at kineserne åbner så meget op for erhvervslivet. Og det er blevet nemmere at komme til Kina nu. Du kom til Kina på under 9 timer. Og det gør det hele lidt nemmere. Plus, at der er kommet så mange internationale hoteller herude i Kina, så det er nemmere at færdes herude. Kineserne er blevet mere åbne over for udlændinge. Det er blevet nemmere at kommunikere med dem. Stadigvæk kan de ikke så meget engelsk, men de gør et godt forsøg på at komme i kontakt med udlændinge. Som udlænding kan man også vælge at gøre som de indfødte pekingesere, lege sin egen cykel og tage på sightseeing i Vrimlen.